I dag skal vi lave pastasalat med tun. Og til det skal vi bruge 600 gram pasta. Og 2 store agurker. Snækpeber. Ja. Og 2 dåser tun. Og vi vil gå i gang. Jeg tager... Yes. Go. Først den her. Slam. Vi skylder lige snækpeberen her. Gør det. På bakter. Og det er også godt at skære begge dele af agurken af. I begge ender? Ja, det er et godt trick. Det er et godt trick. Det er et godt trick. Ja. Og så når man skal have det her folie af, så kan man lige skære hele vejen ned her. Det var godt nok et smart trick. Og så pille den af. Hvis man så lige kan få den af, så er det rigtig dejligt. Her var en lille tape. Jeg retter lige den her op her. Skær begge dele af. Så er det en smart idé at lige tage alle de her kerner ud her. Skyld den på dem også. Så man kan være med synge. Det lyder ikke så godt. Okay. Så er de nogle, så skal de også skyldes. De her lavander her. Lavander? Det lyder ja. Sådan er det. Og så tager man ellers og skærer dem i... Så deler man dem op her. Og det er farligt det her. Okay, det er farligt. Det er også meget godt skåret det der. Upti. Så har man sådan en lang fælde her. Og så skærer man over en gang til. Hvorefter man har 2 lange. Og så skærer du bare ellers ud. Kan man ikke lægge dem op i siden af hinanden og gøre det? Det må jeg, men det her det er meget sjovere. Så er der mere arbejde. Ja. De her snækpeber, de skal... Og så har du perfekte mundrette stykker her. Mundrette. Det er mundrette. Vi har sprættet den her snækpeber op. Og så gør den så bare lige ud. For anden gang her. Hvad starter du pastaen op? Jeg giver så bare 2 skål. Skål. Så vi kan putte op. Nej, vi kan få her sidst. Det gør ikke så meget. Så nem og tyk. Hvis man er bøjt. Jo, tak. Jeg står med en fejlkniv. Jeg synes sgu nok, jeg skal ud til det her. Det kan godt være. Hops. Den er saftig med der. Den gren der. Det var godt klippe ud. Nej, der er meget klipper på det. Så tager vi den igen. Det kan vi ikke gøre. Det klipper vi også, det der. Jeg tror sgu lige, vi tager en snækpeber mere. 3 snækpeber. Så kører man Tager vi lige endnu en gang igennem her. Og ned. Sådan. Slap. Hvor skal jeg snive bare godt. Ja, det er fantastisk. Det er meget større til det. Det er Lars, der kommer til det sådan her. Vores kniv er altid bedst, når vi lige har købt dem. Jeg tror, at den har været brugt sådan meget. Den er så også tjent. Det er også sådan en barnekvalitet. Det er faktisk fint, det er thai med. Det er til thai, se. Thai. China thai. China. Den er made in China. Det er en thai-kniv. Det er kvalitet. Ja, Kvalitet. det får man med pengene. Det her er en cool grade, må jeg sige. Ja, det.
Det mærker jeg. Nej, Kugwa. Det må også være på Chinatown. Tror du ikke, at det er cirka fint? Godt, klaret. Det var ikke mig. Jeg tror, jeg lige har op på det der. Okay, nu kan vi godt klippe ud herfra. Fordi nu skal vi bare lige... Men det, du må ikke stoppe det. Bare den kører, vi klipper det bare ud. Okay, her har vi det her, og her har vi det her, og så har vi... Nu skal vi lige... nu har vi ventet i 5 minutter, så nu skal vi lige tjekke om vandet det koger. Og det gør det. Og så kan man tage noget olie her. Hvad er det for noget olie? Det er olivenolie. Olivenolie? Vi kan lige starte med at skrue den ned på 4,5. Så 4,5. det bullerkoger, så bliver det lidt bedre, når det ikke bullerkoger. Så hælder vi lige noget olie i her. Sådan. Jeps. Olivenolie. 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 Jeps. Og så skal vi lige have godt med salt i. Så det også kommer til at smage lidt af lidt mere end bare pasta. Bedre. Det er du god til det. Er det noget, du har gået til? Ja. Det kræver hård disciplin. Det kan jeg se. Og så klipper vi op her. Det er det bedste. Det er den største opgave, vi har lavet i dag. Det er at posen også. Ja, det er også noget svært. Og så er der 500 gram af den her, så nu er den her. Og så klipper vi lige hul på den anden. Klipper vi lige hul på den anden. Og nu kommer der et cowboy-trick. I klip helt op. Oha. Så der er lidt tilbage. Er du smart? Så man kan gøre sådan her. Så det ikke bare vælter ud. Prøv at se her engang. Jeps. Ja. Jeps. Og så skal det jo bare lige stå på i. Så har vi fået hældt noget det hele godt sammen. Alt det der var tunen og agurkerne. Så det er nu er blevet en pastasalat med tun a la Magnus og Peter. Det er jo sagtens kaldt. Det her det er det færdige resultat af hvad I skal smage i dag. Lidt om lidt. Vi snyder lige lidt, fordi at over i skolen der putter vi noget dressing i. Det gør vi. Det bliver vi nødt til at gøre det overfor, ellers så smager det knap så godt. Det bliver lidt klamt. Ja, lidt klart. Så Hej hej. hej.